Vi skal nu prøve at indsætte et billede på en Google Sites. Vi har en opsætning, hvor vi har 2 kolonner, og jeg vil indsætte et billede over i kolonnen til højre. Jeg går op i Indsæt, klikker på billede, får en ny menu frem, og jeg skal have fundet det billede, som jeg vil indsætte. Det ligger på min computer. Jeg siger Upload billede. Jeg vælger billedet. Det er et billede af en hund, og jeg åbner, og det uploader. Jeg har billedet her. Hvis jeg vil, kan jeg angive en alternativ tekst til den. Kan vi kalde det, og siger OK. Billedet er sat ind. Det er muligt at redigere det ved at bruge barren for neden. Vi satte det ned i en lidt mindre størrelse, så det passer bedre til billedet her. Man kan altid gå tilbage til original. Man kan også large og mellem og her. Når man er færdig med at sætte billedet ind og har placeret det, klikker man på Gem. Nu sidder billedet på min webside.